Kvist, I vinder 2-1 her i Silkeborg. Hvordan oplevede du kampen? Ja, det var begge veje. Det var, vi spillede en rigtig god første halvleg, og synes klart, at vi er det bedste hold i første halvleg. Kom ud til den anden halvleg til et Silkeborg-hold, der er kommet mere i gang og er kommet i gang på bolden, og så ved man, at på den her bane herover på Jyske Park, der, når Silkeborg de gør det godt på bolden, så er det svært at, finde ud af, hvordan man lige får det gjort. Men vi får lukket okay af, synes jeg, og får ikke givet dem det store. Og selvfølgelig med Jonathan dernede, der har nogle flotte redninger, skal han da have en klapsal for. Og så at vi får en sejr hjem, det synes jeg stadig er en holdbar sæson. Og du scorer jo nu for anden kamp i træk. Hvis jeg siger, at du ligner en mand, som har tænkt sig at bruge de her kampe på at spille dig tættere på en startplads, er det så rigtigt set? Ja, det er det selvfølgelig. Altså, det er altid, når man ikke lige nu er måske den første på starterkortet i Superligaen, så vil man altid bruge de kampe, man så får i en startelver, til at vise, at man vil gerne være tilbage. Så der er ikke nogen tvivl om, at jeg vil bruge de her kampe på at vise mig frem og få lavet en masse mål, hvis det er det, der skal til. Men er du tilfreds med, hvad du har fået vist i Millwall i dag? Ja, det synes jeg. Altså, jeg synes, det er overordnet. Det er en fin kamp. Millwall, det var en kamp, hvor vi kom ind, og så fik vi meget overtag. Og her, der får man set lidt af begge sider. Der er også lidt frustrationer for mig, som jeg skal kunne pakke væk. Og det er noget, jeg arbejder med, og noget, jeg skal blive ved med at arbejde med. Men det er, som det er, og jeg synes overordnet set, så synes jeg, det er rigtig fint, og jeg får vist, at jeg stadigvæk er farlig, når jeg får den inden for en mål. Har det været et hårdt efterår for dig, det her, hvor du har været lidt ind og ud af holdet, med den afslutning, du fik på sidste sæson, hvor du måske havde håbet på mere? Ja, det er der ikke nogen tvivl om. Det er selvfølgelig aldrig fedt at gå fra at være inde i en startelver til lige pludselig ikke at få det store af spilletid, men det er sådan, branchen er, og det er noget, man skal sætte sig op til allerede, inden den dårlige periode kommer. Så det er noget, man skal lære at kæmpe sig ud af, og det er det, jeg er i gang med nu. Så har du skudt en bas mere mod Tenerife? Jeg håber. Tak for det, Peter.